Ja, velkommen til dig, Nanna Knudsen. Du har undervist i mange år i grønlandsk her på Sprogcenteret. Og jeg vil gerne spørge dig om, kan man som dansker overhovedet lære grønlandsk? Ja, selvfølgelig kan man lære grønlandsk, om man er dansker eller kineser eller hvad det skulle være. Man kan godt lære grønlandsk. Hvad kan der være udfordringen for en dansker, der skal lære grønlandsk? Ja, udfordringen kan jo godt ligge i, at kort og lang vokal er betydningsadskillende på grønlandsk. Det vil sige, at hvis jeg for eksempel siger kusanak, som betyder flot, og siger kusanak, som betyder det er grimt, så kan et dansk øre have svært ved at høre, om man siger kusanak eller kusanak. Men ja. Vi der vokser op med sproget, kan jo sagtens høre forskellen. Du har garanteret nogle sjove historier om den slags misforståelse. Det kan være, du vil fortælle en enkelt. Ja, jeg havde en lærer i første klasse, og hun fortalte mig, at hver gang hun nævnte en lille pige ved navn, så begyndte denne lille pige at græde. Så spurgte jeg, nå, hvad hedder hun så? Hun hedder Anara. Så sagde jeg, ja, det kan jeg da godt forstå. For Anara betyder lille lort, mens Amara er et pigenavn, som betyder lille kvinde. Ja. Så man kan godt komme helt galt af sted. Ja. Du er utrolig meget inde i den grønlandske grammatik. Kan du fortælle lidt om, hvor den adskiller sig fra dansk? I dansk har vi en masse små ord. For eksempel forholdsendelserne i og på og til og fra er nogle endelser på grønlandsk. Vi har ordene stammer. Et nomen kan kun ende på fire forskellige måder på grønlandsk. Det kan være en vokalstamme, k-stamme, r-stamme og t-stamme. Og et verbum kan kun være i tre stammer. Det kan være en vokalstamme, konsonantstamme og r-stamme. Og så sætter vi en masse forskellige tilhæng, som opfører sig forskelligt. De kan være trunkative, eller de kan være additive. Og så har vi en række endelser, for eksempel personendelser, som bliver sat sidst på ordet. Hvor vi for eksempel på dansk siger, jeg spiser, så siger vi på grønlandsk, nerivunga. Neri, det er at spise, og vu, det er verbalmærke for en vokalstamme, så er det nga, som betyder jeg. Jeg, verbalmærke, spiser. Jeg spiser. Ja, tak for det. Prøv lige at forklare, hvad det der trunkativ og additiv betyder, og hvad det gør ved et ord. For eksempel kan vi have en glose som banik, som betyder en datter. Og når jeg skal sige, jeg har en datter, og sætter ra på. Ra betyder at have. Banik, en k-stamme, så sætter vi ra på, som betyder har. Og så skal vi selvfølgelig sige jeg til sidst. Ra er trunkativ. Den skal hægtes på den sidste vokal i stammen. Så det vil sige, banik, k-stamme, vi k ryger væk. Det bliver spist af tilhænget. Det bliver spist. Ra skal hægtes på den sidste vokal, k ryger væk. I, der er stået foran k, bliver nu til et e, fordi vi også har en retskrivningsregel, der siger, at i bliver til e og u til o, når de står foran r eller r. Og så har vi og så kommer det til at hedde banerabunga. Banerabunga, ja. Og der har ordet banik ændret sig til pludselig at lyde som bane, på grund af den her, det her tilhæng har spist et k, og så ændrer lyden sig.
Det gør det. For det er en udfordring for en dansker. Ja, lydene ændrer sig hver gang, eller næsten hver gang, vi får tilføjet et nyt affix. Ja. Har du nogle gode råd til danskere, der gerne vil i gang med at tale grønlandsk? Ja, vi har 9 støttesætninger, som vi beder vores kursister om at lære. Og man kan godt komme langt med at have lært dem, fordi man derved kan lade en samtale køre, i stedet for at den dør ud på grund af, at man mangler ord og også forståelse for, for samtalen. Og de støttesætninger lyder som Basingilagit, jeg forstår dig ikke. Basingilagit utakilaro, jeg forstår dig ikke. Gentag det lige. Achritumik okakilare, gentag det lige langsomt. Achrinerosumik, langsommere. Galatlisut granok dasak bad, hvad kalder man et eller andet på grønlandsk. Rasunadut ganok isumakabba, hvad betyder det på dansk? Basivinger, forstår du mig? Basivakit, jeg forstår dig. Ganokabit, hvad siger du? Hvad kan du komme med af gode råd? Ja, jeg vil lade vores kursister lære så mange dagligdags gloser som muligt, som kursisten kan bruge i sin hverdag. Og så kan man så få flere og flere gloser, som tiden går. Og jeg synes, det er den lille daglige dosis, der giver noget i længden. Så gør noget ved det på daglig basis. Du skal have mange tak. Velbekomme.